mig og Phoebe. Ja, det er mig og venner. Og vi spiller simpelthen verdens kedeligste spil. Jeg kan ikke lide, at det er verdens kedeligste spil. Det er bare et røvkød. Ja. Nå. Men... Hvorfor skal man helt sådan dreje sådan nogle dæmmer? De røvkedelige. ja. Fuck, den der kakelak har en stor mund. Lige lidt Kim Larsen. Ja, jeg elsker dem der! Yay! Så er jeg nede på tællen. Jeg skal bare smadre af det andet. Og har du spillet? Hvad er det nu, vi spiller? Er det ikke Disney... Infinity? Disney Infinity? Nej, Disney. Det står og Disney Universe.